Hej, det er Martin fra babyklar.dk. Jeg vil ganske kort forklare dig, hvordan du kan rette eller oprette en autosignatur på vores site. Det her det er min signatur. Der står med venlig hilsen Martin, og så er der et link til min blog, bryllupsklar.dk. Det kan være, at du har en side eller en blog eller en hilsen, du vil dele med os i din autosignatur. Det kan også godt være, at du vil have sat en tagger ind, eller rettet i din tagger. Og det du skal gøre, det er, at du går op her, klikker på dit navn, klikker på dine indstillinger, så går du over til venstre, så trykker du skift signatur, og så får du vores signatur editor frem. Den ligner til forveksling den du bruger, når du poster indlæg i vores forum. Hvis du kigger på min signatur, så ser den jo lidt indviklet ud, fordi at den er i HTML-kode lige nu. Så hvis du har en signatur i forvejen, som ser mærkelig ud, eller går i stykker eller noget, så går du ned og klikker Enable HTML væk, klikker OK til det her, så går du op i venstre hjørne og klikker på denne her lille frække knap. Bup. Så ser det hele helt normalt ud, og så er det nemt at rette og rykke rundt i. Så er det faktisk som om du skriver en almindelig post. Hvis du gerne vil have en tagger ind, så kan du for eksempel stille dig her, og så tager du taggerkoden for den side du nu har fundet din tagger på, eller oprettet din tagger på, og så paster du den ind her, Ctrl V. Så har du din taggerkode her. Men det er vigtigt, at når du så skal gemme dine ændringer, at du trykker på det her kryds igen, der hedder Enable HTML, fordi taggerkoden, den er en HTML-kode. Nu kan du trykke gennem ændringer. Nu er din signatur opdateret, så hvis du går ind og kigger i indlægget, så vil du kunne se, at min signatur nu har en lille krokodille også. Det er selvfølgelig nedtælling til min søns fødselsdag, som er den 16. januar. Jeg håber, at denne her lille signaturpræsentation hjælper nogle af jer, som har lidt svært ved at redigere jeres signaturer.